tjekke badeværelserne. LSPD, don't move! This is protocol. Drengen, kom ind på badeværelset. Der er en kvindelig læge. Vi tager en til at slukke bodycams. One civilian Doctor Element. detained. Send him our way. Oh. Fuck! Harry, come with me. You come with me. He's Austin, right? Jeg tror, jeg dræbte hende. Og det er det samme rum. Check maps for bombing run at Desert Red Trenches. Fuck, hvor er jeg god, mand. Ja, jeg har også lige taget 3. Jeg er så... Fuck ja! Der er Garrison lige her. For mig. Det er fandme længe siden, jeg har grint så meget, som jeg har i dag. Det er fandme grineren. Så prøv at overveje at have det sådan hver dag. Det er vores liv. Ja, virkelig. Jeg glæder mig så meget. Du har så meget glæde dig til at spille Golf with Friends. Nej, vi skal ikke spille det igen. Jo, vi skal da. We need to get you up on channel, guys. Use your Du skal bare lægge dig ned. Du skal bare lægge dig ned, what the fuck. Læg dig ned og tjene penge. Ind på penge. Nej. Jeg tør ikke gå længere frem. Jeg er bange. Synes jeg nok lige. Hvor fanden kan jeg ikke få ham der? Nej, men det var fordi, jeg skød en tysker. Er du ikke selv på tyskernes hold? Nej. Du skød en Jo, amerikaner, du. never mind. Jo, jeg skød en amerikaner. Undskyld. Men det er også i orden. Skulle du være recon? Det første, vi skal øve os i, det er at genkende uniformer. Ved du hvad? Det synes jeg faktisk er en fantastisk løsning. Ja, en fantastisk idé. Eller kigge på deres navn over deres hoved. Ja. Han er kun i 5, 6 og 7. Nakhawk! Har du lært kinesisk, eller hvad? Nej, det lyder mere som grønlandsk. Hvor skal I så bo? Vi skal bo i sådan en lille by ude for hovedstaden, den hedder Nakhon. Pas på deroppe. Der var jeg i noget tid, hvor det er. Jeg vil bare lige have en kigge ud over den nordlige side. Ved mig. Lige under. Han fik mig. Dreng, husk, hvis jeg ikke svarer, så er det eventuelt fordi, at de snakker i command-chatten, eller bare fordi, jeg ikke gider at svare. Hvad? Fair nok. Ej, I skal bare lige tænke på, hvis jeg ikke svarer med det samme, så er der nok en grund til det. Ej, men jeg tænker heller ikke, vi har brug for at snakke så meget. Vi skal den vej, og that's it. Ja, vi er fucking meat grind. Johnny, jeg skal bruge dig herovre nordpå. Dit nød. Jeg vil se over. Jeg vil se udsigten. Jeg vil have dig med over nordpå. Så vi skal på kærestetur. Vi skal bare efterlade Ninja her på midten, helt alene. Og så skal vi to holde i hånd. Gå herned nordpå. Holy fuck. Det lød... Er de begynder på Arti? Det kunne godt. Det lød som måske de der... Der er mobilartilleri nu, ikke? Jo. Ja. Det lød ikke som sådan en. Hvor lang tid tager det at redeploy? 20 sekunder. Hvorfor? Vi er enige om, at vores OP står lige ved siden af, ikke? Ja. Ja, det er modtaget. Men man kan jo ikke altid regne med det med, hvad folk hedder i deres game-navn, og hvad de hedder i virkeligheden, altså. Nej, præcis. Jeg vil jo regne med, at Carlo hed Carla, men i virkeligheden hedder hun også Patrick. Ja, præcis. Vi er vi ally eller active? Du kan ikke gå fra anden gear til femte. Det gør jeg heller ikke. Jeg prøver. Så er det bedste lige. Du skal ikke råbe af mig. Okay, Carl. Ikke råbe af mig.
Drop supplies, mand. Hold nu kæft lige. Sådan. GG de her. Ja, GG. Yes. Og hey, der er også en kvinde. Skal du ikke begynde at blive sexistisk her? Fuck dig, det. Jeg tror faktisk, han er for gammel til dig, Carlo. Buddy. Det tror jeg, vi alle sammen er. Jeg er jo kun 12 år, det skal jeg lige huske. Jo. Jamen, det passer perfekt. Det hedder grooming. Hvis hendes alder er på uret, og hun gammel nok til at få den bedste uret. Hold nu kæft med det der. Det er simpelthen noget af det klammeste. Det er simpelthen en af de klammeste ting. Det er også det der, jo tættere på 0, jo, ja. Strammer og hul. Nu, Den her Det er så sygt sagt. Det var ikke mig, der sagde det, det var dig. Nej, jo tættere på 60. Ej, jo tættere på 60, jo mere plads. Yes. Ja. Johnny, der er jo en grund til, at du sidder og spiller recon, så I kun er 2. Fordi det der, det er en HR-sag lige der. Sorry. Hvad fanden er det her? Fandme noget af en kommentator. Hun er fucking useriøs, hun er. Det er helt vanvittigt. I love it. I love it. Det er for sindssygt. Hun har sikkert store bryster. Ej, det er det der, vores tank shit. Hun har sikkert store bryster. Hvor var det sygt sagt. Hun har sikkert store bryster. Nej, det der. Det handler om at sine prioriteter straight. Ja, 100. Før eller efter, jeg skudt dem. Det bestemmer, du skal selv. Ej, hvor? Nej, Nicky. Det der, det kunne være en min. Det bestemmer du selv. Ej, fantastisk. Ej, man kan klippe for det. Vil du ikke være sød og sende mig, YouTube-kanalen, Johnny? Jeg kan lige lægge Carlo. Et link, Carlo. Jeg kan jo ikke smide et link i hyggechatten. Jo, jeg kan smide et fucking hint i Tak, hyggechatten. Carlo. Du er den bedste. Go getter. du kan bede om. Ja, den bedste sekretær, man kunne bede om. Okay. Sådan der. Det bliver en HR-sag, det der. Det er det allerede. Ja, hvad? Hands up! Down on your knees! Get down and keep your hands up! Deep breath. Sådan. Nej! We're not looking for body bags. Maintain your ROE. Mission is complete. Hvorfor gjorde du det? Diffused. Han var svær at finde. Det er faktisk lidt ærgerligt. Nå, det er så godt, Så laver jeg lige skærmdeling. Du skal satme ikke kalde mig løgner lige. Løgner lige. Løgner lige. Står lige der. Melee kills. 3. Der står ikke noget, altså du kan godt slå teammates ihjel. Det tæller sgu da ikke. Eller det skulle da Photoshop. Hvad vil du Photoshop? Hvad? Jeg har sgu da videobeviser. Skal jeg slet ikke. Jeg har motherfucking Shadowplay, og jeg har taget clips af lortet. Synes nok, der var en eller anden fra mit eget hold, der har slået mig ihjel med en skovl. Du skal slet ikke begynde. Nå, Ludendorff. Ludendorff. Dorf? Du er sindssygt så meget, du Jeg ser din stream nu. Tror der er flere af os, der gør. Der, melee kills. Nå, Ja, der står... Læg lige mærke til, at der står team kills 10 også, ved du? Hvad? Nej, der gør sgu dig. Jo, der gør fucking. Hvor er henne? Nej, hvad har du lavet? Hvad mener du? Hvem har du dræbt? Hvad mener du? Der er sgu da ikke nogen team kills. Ej, jeg ville lukke ned på det der, hvis jeg var dig. Det er lidt pinligt. Hvad? Ja. Hvad Kan du ikke mener se, der står 10? Hvor? Her, I som ikke var pisse på, hvad spiller du som recon? Hvordan kan du skyde 10? Er det ikke der står med sniperen? Hvad mener du med skyde 10? Jeg har dræbt 50. Nej, teamkills. Jeg har da ikke fået nogen teamkills. Prøv lige at læse dem igennem. Fra venstre. Nej, højre bund, og så op. Så det går det hurtigt. Lige så du pisse på mig lige nu. Du hopper lige med
fucking ben, altså. Du er simpelthen... Ja, jeg ved ikke, om jeg skal sige det til dig, men nummer 2, lige ned under infanterikills, der står der teamkills. Der er så sgu da 0! Du er simpelthen... Fuck dig lige! Altså, at du hopper i med ben. Johnny, det der billede med Fischer med sin computer, ikke? Det har været dig sådan de sidste 30 sekunder. Fuck you. Det er ikke okay at sige. Ruller. Hey, Gary over. Det var godt. Vi kapper, vi kapper. Hvorfor, Carlo? Oppe fra... What? Oppefra? Hvad siger du? Enemy tank. Men jeg forstår ikke, hvordan jeg dør bare, altså. Jeg dør jo bare, det er ikke fordi jeg sådan, okay, jeg døde, så det må være cirka fra øst, fucking numpad, jeg ved ikke hvad, altså. Nej, det er bare mere en retning af det øst, hvor jeg hørte skuddene. Jeg bevæger mig nordpå for at rydde ud deroppe. Pas på, Nicky kommer hen ved det hus, hvor jeg var i. Ja. Jeg er død. Lidt længere frem til højre for dig. Hvor er det fucking klamt.